Stråling er partikler med fart på. Radioaktive stoffer har en ustabil atomkerne, der udsender partikler med fart på. Ioniserede partikler kan skubbe en elektron væk fra et atom, og derved bliver atomet til en ion. Alfapartikler er heliumkerner. Når et atomkerne udsender en alfapartikel, falder grundstof nummeret 2 og kernetallet 4. Betapartikler er elektroner. Når en atomkerne udsender en beta-artikel, stiger grundstofnummeret med 1, mens kernetallet ikke ændres. Gammastråler er fotoner med meget mere energi end fotoner fra røntgen eller synligt lys. Alfapartikler kan bremses af et tyndt stykke papir, mens alfapartikler har den største ioniserede effekt. De mister hurtigt deres energi. Betapartikler kan bremses af et tyndt stykke aluminium, og gammapartikler bremses først af flere lag bly. Betapartikler bliver blandt andet også brugt på fabrikker. På nogle fabrikker bruger man radioaktivitet til at kontrollere påfyldningen af dåser eller kartoner. Ved fremstilling af blandt andet papir kan man ved hjælp af radioaktivitet kontrollere tykkelse og produktet, mens maskinen kører. Herved undgår man at berøre materialet og stoppe produktionen. Vi vil nu fremføre et forsøg med betapartikler, som man bruger på fabrikker. Det kaldes processtyring. Her har vi et galvanylrør, og her har vi vores betapartikel. Her har vi et stativ og en kop. Som I kan se, er der nok en streg på koppen. Jeg ved ikke, om I kan se det derfra. Og derovre har vi vores tæller. På koppen er der en streg, og den streg hører til der, hvor betapartiklen er, og galvanylrøret. Når vi hælder vandet op til den streg, vil det stoppe. Ligesom man gør på fabrikker, når man fylder noget op. Ja, jeg vil nu få min assistent Frederik til at hælde vandet i. Yes. Du hælder bare til stregen, så skulle det meget gerne stoppe. Og som I kunne høre, så stoppede det, og så gør det også på fabrikker. Prøv at hælde resten af vandet i. Sådan. Baggrundsstråling. Størstedelen af baggrundsstråling er naturlig og stammer fra jorden, rummet eller os selv. Den menneskeskabte stråling er f.eks. kraftbehandlinger og prøvesprængninger af atomvåben og uheldene på atomkraftværkerne. På Bornholm er der mest baggrundsstråling i Danmark, da der er klipper. Halveringstid. Halveringstiden er halvdelen af den tid, det tager, før et radioaktivt stof henfalder. Er baggrundsstråling farlig? Nej, baggrundsstråling er ikke farlig, da de radioaktive stoffer er en naturlig del af jorden. Vi bliver derfor alle naturligt udsat for stråling af radioaktive stoffer, og den naturlige baggrundsstråling har ikke større betydning for vores helbred. Vi lægger jo heller ikke mærke til det, er der. Ja, som jeg har lagt mærke til, mens mig og Frederik har fortalt noget, har vi opsat et forsøg her. Og det, som I har hørt imens forsøget, det har kørt, det er små klik. De klik kalder man impulslængden. Så det her er vores lille forsøg om baggrundsstråling, som har kørt imens vi har snakket. Så hvorfor er det så, at radioaktivitet er farligt? Nogle gange er det godartet, andre gange er det ikke så godt. For eksempel så i Hiroshima var der en atombombe, der blev smidt, og det har forårsaget, at hvis mennesker går ind på det areal, hvor den der atombombe har været, så vil de få radioaktivitet ind i kroppen, og derved kan de få kræft eller handicappede børn, fordi at radioaktivitet ødelægger dem. Der vil gå nogle mange tusind år, tror jeg, før at radioaktiviteten vil henfalde så meget, at der kan bo nogle mennesker derhjemme. Der bor dyr derhen, men de ser også meget mærkelige ud. Det er ligesom de dyr, vi kender. I Fukushima var der et atomkraftværk, der er nedsmeltet. Og det vil sige, at der er også radioaktivitet. Men andre gange er radioaktivitet også godartet. For eksempel så bruger vi det til kræftbehandling. Når mennesker får kræft, så er det fordi at de får for meget radioaktivitet, for eksempel. Vi bruger også radioaktivitet til rensning af hospitalsudstyr, og det er også godt. Og vi bruger det også til konservering af madvarer, og vi bruger det til røntgen. Så på den måde er radioaktivitet godt. Der er jo også radioaktivt affald, og det kommer fra de radioaktive kilder, som vi har. Vi nedgraver blandt andet nu er det nede i Rødby på Lolland,